Langs Jyllands vestkyst finder du nogle af de bedste strande i Danmark. Det er både sundt og godt at bade, og under normale omstændigheder er det også trygt og sikkert at bade ved Vesterhavet. Du skal blot følge nogle få og enkle baderåd, så din ferie også bliver en herlig oplevelse. Inden du bader, skal du vide, hvad stranden hedder og hvilket nummer den eventuelt har. Så kan du altid hurtigt tilkalde hjælp, hvis du eller andre får brug for hjælp. Brug mobilen og ring 112. Benyt gerne de strande, hvor der er livreddere, og bad aldrig alene. Der skal være nogen til at hjælpe dig op, hvis du bliver syg eller bare får et ildebefindende. Skulle uheldet være ude, så er det en god idé at have en mobiltelefon med på stranden. Du skal ringe 112, hvis du behøver hjælp eller ser andre, der er kommet i nød. Bad aldrig i dårligt vejr. Stærk vind og blæst giver store bølger og stærk strøm. Det er ingen skam at springe en enkelt eller 2 badedage over. Brug et par dage med andre aktiviteter, der er mange at vælge imellem. Har der været storm, kan strømmen være kraftig flere dage efter. Det er altid en god idé at spørge de lokale om vejr- og badeforholdene, når du ankommer til din ferie. Når det rigtigt stormer, kan der opstå usigtbarhed med sandflugt i en grad, hvor det er svært at orientere sig. Børn. Se altid efter dine børn, og gerne andres også, så kigger de måske også efter dine børn. Inden børnene får lov at bade, skal en voksen altid gå ud og undersøge dybde og strømforhold. Det bedste er altid at gå eller stå på ydersiden af børnene, når de leger i vandet. Svøm aldrig ud fra kysten, men altid langs stranden. Får du krampe eller bare bliver træt, så er det godt, at du bare kan rejse dig op og gå i land. På lavt vand vil andre også bedre kunne hjælpe dig, hvis uheldet skulle være ude. Gå aldrig længere ud end til navlen. Badedyr og luftmadrasser hører ikke til ved strande. De hører kun hjemme ved svømmepølen. Ser du et badedyr, bold eller en luftmadras drive til havs, så lad den drive. Når det blæser vil vinden og dermed bølgerne presse store mængder vand ind over sandrevlerne langs stranden. Vand, der presses ind mod kysten, skal naturligvis tilbage igen. Vandet vil altid finde det blødeste sted i revlen og lave dybe strømrender med understrøm, også populært kaldet et hestehul eller mere korrekt et revlehul, hvor vandet med stærk understrøm løber ud af mod havet igen. Bliver du fanget i strømmen, skal du aldrig kæmpe imod, men lad dig føre lidt med ud, indtil strømmen aftager i styrke. Man bliver aldrig trukket ned, men alene trukket ud af, væk fra land, så det er vigtigt, at du ikke går i panik. Afvent roligt strømmens aftagende og svøm lidt op eller ned langs kysten, og derefter stille og roligt ind, til du igen mærker bunden. Ved Thorsminde er der ved 2 høfter nu udspændt en flydelinje mellem høfterne. Ved stærk blæst kan der ved høften løbe en stærk udadgående strøm. Du skal derfor tage fat i line som en ekstra sikkerhed, hvis du føler dig usikker. Blæser det stærkt, er det bedre at blive i land. Ansvaret er altid dit eget.